Hej og velkommen til Dittes DIY. Mit navn er Ditte, og i dag vil jeg vise jer, hvordan I laver den her super søde lille tøjklemme, som så har sådan en lille sød besked indeni. Alt du skal bruge til dette projekt er en trætøjklemme, noget maling, to forskellige farver, en tynd pensel, en rulle tape, jeg bruger gaffetape, fordi jeg ikke har normal tape, et stykke hvidt papir og en sort kuglepen. Selvfølgelig starter I med at tage jeres tøjklemme. Som set på billedet kan I se, at den her forreste del, den skal males som et lille brev. Så jeg tager simpelthen min hvide maling her og kommer en lille smule ud på noget af det papir, vi har taget med. Sådan der. På billedet kan jeg se, at de både har brugt en sort og en rød, men det har jeg så ikke. Jeg bruger til gengæld en blå maling til sådan her ud. Jeg tager bare en lille smule ned på papiret. Tager den samme pensel og maler en konvolut på. Maler hele vejen rundt i kanten. Det er sådan en flot turkis farve. Så er malet hele vejen rundt i kanten her. Så skal der males en lille smule ned. Sådan en spids, ligesom en kombilut. Selvfølgelig så har jeg så fået en klemme, som ikke er helt ligesom den, der er på billedet. Men det gør ikke så meget. Så tegner vi også lige de der små dutter, der er på billedet. Sådan der. Så tager jeg min sorte kuglepen og skriver, hvor langt siden du har fået en besked. Det fungerer så ikke. Så vi tager lige den blå maling igen. Og skriver det med maling i stedet. Ja, det kan så ikke rigtig stå der, men det er lidt svært at skrive med maling, ikke? Men hvis nu vi tager sådan en anden sort tusen spritus eller sådan noget, så kan det godt være, at det kan lykkes. Og nu skal vi så sætte den her besked ind, ligesom I kan se på billedet. Så vi tager vores tus og skriver, hvad skal vi skrive? Bare skriver I love you, så laver vi et hjerte. Ja, det gør vi. Og så skal vi måske bruge en tax til det her, men det tænker jeg ikke lige bliver nødvendigt for mig. Så rører det lige af her. Så sådan her ud. Så så bruger jeg lidt gaffetape, fordi jeg ikke lige havde noget gennemsigtigt tape. Og så taper jeg det sådan ind i klemmen. Det er lidt svært at gøre alene, det her. Det er svært at få herind. Men den kan jo ikke få det ind. Altså. Skal man tape det om på bagsiden, eller hvad? Nå, nu tager jeg altså min tape, og så taper jeg det bare ind, og så håber vi på, at det bliver godt. Smart at tage en saks med til det her, men det tænkte jeg ikke lige på, når jeg taper i munden. Jeg taper bunden først. Sådan der. Sådan ser det sådan her ud, så nu prøver jeg lige at folde den ind. Sådan at man ikke kan se den udefra. Det kan altså godt være lidt svært at lave det her. Det er lidt indviklet også, fordi at Pinterest de giver mig slet ikke nogen vejledning på, hvordan man gør. Men nu ser den sådan her ud. Der står, du har fået en besked, og så åbner man her, og så står der I love you, hvis man lige presser sådan her lidt. Kan du,
kan man næsten se det. Det er super sjovt at lave, og jeg er rigtig glad for, at I så med. Ja, det er en super sjov og sød idé. Håber, I ser med næste uge, hvor jeg viser jer, hvordan man laver en blomst ud af skaller fra nødder. Hej hej.